Fordi dengang, at du var derude og kigge, der kunne jeg, vi høre på nettet, at Taliban meldte ind, at nu skulle de tænde den, nu skulle de tænde den, men de kunne ikke få det til at virke. Jeg var afsted anden gang, sammen med nogen, jeg havde været på operation med første gang. Og der var også en meget sjov historie, hvor vi er ude og rekognosere, vi skulle ud og lave en bro til en operation. Og ja, det er også noget, man gør som ingeniør, for at gå ud og kigge på vandløb og sige, hvor kan vi bygge den bro hen og sådan noget. Og der kører vi op i Witch's Hat ved Kinan. Og du ved, der hvor der er sådan en vandløb, Kinan, der var en lejr. Ja. Det var på den østlige side af floden. Ja, ja. Og vi er ude på den operation, og vi går op, og så er der en bro, som jeg gerne vil ud og kigge på, fordi hvis den kan holde til vores panser og køretøj, så vil jeg hellere køre over en eksisterende bro, end jeg vil bygge en ny. Ja. Mm. Ellers er der en mulighed for vores køretøj med over, når infanteriet er gået afsted over. Og vi går ud og kigger på den, og der er lige nogen, der går ud med en minesøger først, og der sidder en fyr med sådan en stor sender på ryggen, og ligesom sørger for at lave en boble, så de er sikre, bip, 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 ja, okay. Men lad os lige få ingeniøren op, og jeg går op og kigger, og ganske rigtigt, så ligger der sådan en konusformet metalgenstand der i broen, eller på broen, og jeg siger, at den er god nok. Ja, det er en idé. Jeg kan ikke, vi gør ikke mere ved den, fordi vi skal ikke over i dag, men lad mig lige tage nogle billeder, og så sender jeg en tændlejner ind. Så sidder jeg 5 år senere i Lascar og taler med en af de her fyre, der er med fra den enhed. Og så siger, den der tur, den kan jeg da godt huske. Det var mig, der sad på den anden side med ICM'en. Nå, ej, hvor sjovt. Jamen, du hørte jo godt, hvad der skete. Nej, jeg havde jo ikke den der radio, som I rendte med. Nå, fordi dengang, at du var ude og kigge, der kunne vi høre på nettet, at Taliban meldte ind, at nu skulle de tænde den, nu skulle de tænde den, men de kunne ikke få det til at virke. Det har været sindssygt hårdt. Men for mig som person har det også været med til at forme mig til den, jeg er i dag. Og da jeg stadigvæk arbejder med unge mennesker i forsvaret, så synes jeg, at jeg har en masse ting med i rygsækken, hvor jeg ligesom kan prøve at videregive nogle af de erfaringer, jeg har om det at være udsendt. Og så har jeg muligheden for også nogle gange at tage fat i de pårørende og sige, prøv her. I vælger det her. I har valgt nogle pårørende. Jeres pårørende har valgt en tjeneste i forsvaret. De har valgt at være udsendt på et tidspunkt. Og ja, det er mega hårdt. Og I kommer til at savne hinanden, og det bliver en lidelse i de 6 måneder, de er afsted. Men bak dem op. Støt dem i deres beslutning. Og glem ikke, at et papirbrev, og det siger jeg hver gang, vi sender nogle af de der unge mennesker, jeg har ude på sportsskolen afsted, prøv at sende et papirbrev hjem i ny og næ, fordi det er så meget federe at få et stykke papir end en e-mail. Ja. Så ja, jeg synes, det har været det hele værd, også på afsæt af alle mulige mærkelige omkostninger og sådan noget, men ja, det har været det hele værd. Og jeg har fået lov til at udvikle mig som menneske. Jeg har fået lov til at afprøve mit soldatermæssige håndværk, hvor åndssvagt den må lyde. Altså, så har jeg fået lov til at prøve også at være soldat, når det galt. Og så har jeg bare lært utrolig meget om rigtig mange mennesker, og det synes jeg er det mest fantastiske ved det her. Lære en masse mennesker at kende på kryds og tværs af rang og grader og forhold og værn og sådan noget. Det synes jeg er fedt. Og man ser jo, alle de her mennesker går ind der, hver gang vi er udsendt, dybt dedikeret og super professionelle. Fordi de vil virkelig gerne være med til at gøre en forskel.